I dag, der prøver vi noget nyt, hvor vi også filmer på GoPro. Yes, så vi kan se, så filmer vi på GoPro, begge vinkler. Dum, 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 dum. Det prøver vi lige af, så har vi to vinkler. Det kunne være meget nice, ikke? Vi skal faktisk i byen i aften. Vi skal ud og feste og partymake. For første gang, så skal Albert her med. Aller første gang i hele sit liv. Han har aldrig været i byen før. Så i dag, der har vi bare begge to fyret den af på dansegulvet. Ja, og jeg er rigtig nervøs, fordi det er min første gang, jeg skal i byen. Men der er også nogle ting, man ikke skal gøre, når man er i byen, Albert, ikke? Ja, det ved jeg altså ikke noget om. Men nu skal jeg lige til, hvad skal du sige. Børn, venner og familie. Når en dag bliver så store, at I skal ud i byen og drikke et par øl, drikke nogle breezer, drikke noget Smirnoff Ice, eller det større vodka, jeg ved ikke. Så skal I huske at passe på hinanden. I skal altid passe på hinanden i byen, ikke? Jeg parkerer han. Ej, ved du, jeg gider ikke fortælle alt det. Det kan deres forældre gøre. Men I skal bare passe på i byen, fordi der er mange voldelige typer, farlige typer, søde typer. Og så er der også... så er vi mødt underlige typer. Og så gælder det om at have et festcrew for at få en fed byaften, festaften. Mig og Anton, vi har et festcrew. Vil du lige nævne navnene? Ja. Det er mig og Anton. Så er der så også lige nogen, jeg gerne vil personligt nævne som min bonus. Det skulle da bare dig og mig. Det ender jeg altså ikke med. Sejr, Victor, Oscar Wiese, BS, Christian Bro. Charlie Track. Taylor Swift. Ja, det er vores crew. Van Valborg. Det skulle da ikke være vores crew. Jo. Ja. Tak, jamen, tak. Otto. Otto. Ah! Yes. Ja, så man skal passe meget på ude i byen, når man fester og har det sjovt. Ja. Husk lige på, at det er kun jer selv, der vælger, om man skal være. Også jeres venner. Men også mest jer selv. I dag der er det faktisk en rigtig farlig dag at gå i byen på for os. Nej, det er ikke for mig. Altså alle drengene derude, de kender mig som den sådan lidt hardcore stereotype, som der kan smadre alle. Ja, mig og Anton, vi var faktisk inde til Danish DJ Awards her forleden. Der var Cop Sensei. Altså, det var ikke fordi, jeg var nomineret, men... Ej, det er du kraftedeme ikke særlig god til. Altså, du er ikke god nok. Nej. Nej. Jeg ville måske godt have været nomineret. Ja, men så skulle jeg være med via pige. Ja. Sådan der. Der er min hund. Grunden til, det er rigtig farligt at tage ud fest i dag, det er fordi, det er fredag den 13. Ja, så der er en masse bøller, som der kan se ud som vampyrer og æder os, ja. Og spiser vores sjæle. Ja, det er sådan noget, eller fredag den 13. det er jo ulykkes. Fuck, mand, den vælter. Det er ulykkens dag. Mm. Så det er faktisk ret uheldigt, at vi skal i byen i dag. Ja, lidt. Ja. Ja, og vi skal jo ind på Reden Retro. Reden. Så den her video, den går sådan lidt ud på, at I skal se, hvad der sker i Novo Plekos natteliv. Ja, og det er måske ikke så børnevenligt, men vi prøver at gøre det børnevenligt. En demonstration, nej, hvor fuck hedder det? En instruktionsvideo om, hvordan man skal gå i bilen. Bilen, altså hvordan man skal gå ind i hulebilen, nej. Hvordan man går i byen og har det rigtig godt, og passer på sig selv. Der til. Og passer på, at man ikke bliver smadret af sådan nogle... Ja. Der er mange ting, man skal bare få i byen, men vi vil prøve at lære lidt i byen her. Ja, vi lærer jer alt det gode, som man skal, og alt det dårlige, man ikke skal. Men I skal heller ikke lytte for meget til os. I skal også huske at lytte til jeres forældre. Ja, så jeg tror bare, at vi slutter herfra, og så kan I følge med i... Hvad laver du? Jeg fokuserer bare på GoPro. Det er så fedt. Jeg er i gang med at tale. Jamen, det er så fedt ud, fordi så ikke ser du bare på GoPro dig. Det ser rigtig fedt ud, der. Man kan stadig se mig. Ja. Kun mig. Ja. Okay. Også lidt mig, ikke? Kun mig. Fedt, hvad du siger nu. Okay. Så vi filmer bare lidt videre i byen, og nogle af vores venner kommer herover senere, så skal vi lave sådan noget beer pong med Breezer. Det kan du godt lide, Breezer-kongen. Breezer-kongen elsker Breezer, så derfor gør det. Det er lidt en hyldest til Breezer-kongen. Så vi ses senere. Vi ses senere. Nu skal vi faktisk i gang med at have det sjovt. Ja. Yeah. Ja. Hej allesammen. Så er vi på vej ned til Retro, og... Det er sådan, hvor man skal være sejt for at komme ind. Det er, hvor man hygger og danser og en masse ting. Og vi vil filme en masse dernede, og vi er på vej ned, og vi er
Altså, man drikker jo lidt, når man skal ned i byen, ja. Og vi har drukket en lille smule hjemme hos Hansen. Jeg har drukket lidt, så vi er måske en lille smule positive. Man bliver rigtig positiv, når man har drukket lidt, men ja. Husk, I må ikke drikke, før I er 16. Nej, og det er faktisk måske noget med lige så advarsel til det her, fordi det er jo ikke alle, der måske skal se. Så vi går faktisk derned endnu, men vi filmer om lidt igen. Så. Og det er fredag den 13. så vi skal huske at passe rigtig meget på. Der er en masse gangster, der bare stikker os ned, hvis vi ikke passer på nu. Men husk, hvis I kommer i sådan nogle situationer, hvor der kommer en gangster, så bare gå væk fra dem. Undvig dem. Undvig dem over. Lav rullefald imellem deres ben. Lige om lidt, så skal vi til at gemme vores alkohol, fordi nede i byen, der må man ikke have alkohol på reden, før man er 18 år. Og derfor gemmer vi det i byen. Vi har prøvet at gemme det, og man skal gemme det godt, for hvis man ikke gemmer det godt, så kan der komme en masse bøller og tage det fra dig. Altså, de kan bare tage det med en snuptag. Ja. Vi skal gå sammen med vores crew. Men de er alle sammen forrådt os, så vi går helt alene. De kommer ikke alligevel, det er lidt noget lort, altså, fordi det er... Altså, der er virkelig dårligt lys her. Vi vender lyset. Fuck dem. Jeg kunne desværre ikke komme ind på intro. Han skal gemme sin alkohol, og han kunne ikke komme ind på intro. Jeg har tænkt på, at de sagde, at hun måtte komme ind, fordi jeg tænkte på. Så lige nu er vi par år på vej over til noget Hornbæk noget med nogle venner og hygge der. Men I skal aldrig have tænkt på i retro. Så kommer I igen. Vi har også en for vores gamle skole, som gik i 10. klasse for et år siden. Og han gav os pizza. Vi fanger os. Vi har fået pizza. Tusind tak, Jacob. Du gav os lige styrken tilbage. Det er vi tilbage nu. Men vi filmer nok, når vi er over ved Hornbæk eller noget. Så spiller vi bjergpong som bedre. Nu er vi hjemme hos Mads. Det her er Mads. Vi er stærkest. Og vi har fået lov til at sove her hos Mads, ikke Mads? Nej, hvad? Abba, kunne du kigge? Det har I ikke. Jeg skal vinde over Olga og Max. Mads. Jeg skal vinde over Olga og Mads, og der sagde jeg det. Lige nu der er vi faktisk filmet sammen med noget af vores crew, og det er Mads. Vi kommer over alligevel, så det var meget fedt. Så vi droppede retro og kom herover. Det er det hele verden. Nu er vi på vej hjem fra Mads. Ja, fra Mads i aftes. Vi har sovet der, og vi har haft en rigtig hyggelig tur i byen. Som så endte med, at vi er hjemme hos Mads. Ja, der gik lidt mudder i den og det hele, men... Det var meget hyggeligt. Ja, så I skal jo... Altså, vi passede på hinanden i byen. Vi havde det fedt, og det skal I også huske at gøre. Det skal I også huske at gøre, og passe på hinanden. Ja, ældre. Husk at like alt det der, hvis I godt kunne lide vores bytur. Ja, og vi ses. Hej.